Jeg har fået et kald. Jeg har fået et kald. Så nej, men jeg vil gerne stille dig et akavet spørgsmål, sådan der. Akavet spørgsmål i en taxa. Hvor får du de der ting fra, mand? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er sådan en gave. Det er en gave, jeg har fået. Jeg synes altså, du skal snart lave en Facebook-side. Det har også ligget lidt i kortene. Men jeg tror faktisk også, efter den her weekend her, så har jeg også tænkt sådan, jeg tror faktisk, jeg kan lære folk noget. Jeg har lavet den her Facebook-side nu, ikke? Og den er lige nu, at den er gået i luften. Og prøvet, jeg har skrevet sådan her under den, fordi at nu har jeg sådan fået rimelig meget i forhold til, at han siger så mange kloge ting, og så nu vil jeg nå ud til folk med det, jeg har at sige. Og så den første sådan opdatering, jeg har lavet på den, det skal siges det her. Jeg har skrevet sådan her: Dan er så velovervejet og veludrustet, at han ikke laver fejl. Af fejlen er han født, men til fejl han ej bliver. Han er en gud blandt insekter, en inspirator blandt de dødelige. Han formår at ophøje dit sind og forføre fejlenes fejl. Så det glæder vi os til at se, hvor mange der allerede sådan, hvor mange der begynder sådan at strømme ind af mine nye disciple. Det kan meget vel blive stort. Så det regner vi med, at det gør. Lasse! Du skal se det her, Prøv at komme og kigge. Hvad? Prøv at se her, der er gået fucking 20 minutter. Jeg har fucking alle 53 likes. Det er jo fucking sindssygt, jo. Fuck, det kunne godt blive vildt, jo. Hvad med den der status der? Prøv at overveje, hvis der kommer flere, så lige pludselig. Fuck, det kunne blive stort, jo. Det kan være, at det bliver sådan en guru. Eller sådan noget. Det er jo sindssygt. Ej, jeg kan slet ikke håndtere det nu. Nu bliver det vildt. Jo. Hvor sjovt, mand. Jeg er på vej ind på Facebook nu, for at tjekke, hvor mange, der har syntes godt om min side. Hvor mange, der følger mig. Og det er omkring 5 dage siden, at jeg har lavet det. Og klokken er nu 10:30. Og jeg har fået omkring 1000 likes. Hold da op. Sidste gang, der var den omkring 50. Og nu er den helt op på 1000. Og det er jo meget sjovt, man siger jo sådan der, at sten ikke kan flyve. Men jeg er fucking flyvende lige nu. Så jeg kan ikke være nogen sten. Det var det. 2 uger siden, og så er vi oppe på 10.000. Nej, det skal ikke give dig til hovedet, det der, vel? Nu har vi også vi har planlagt, bare for at tage pis på det, så skal vi ud med et foredrag nu. Nu er vi på vej ind på Spilstedet Auditoriet. Jeg skal ind og oplyse folk nu. Jeg skal ind og holde foredrag for stuende fulde mennesker. Jeg skal ind og ligesom at fjerne alle de her skyggebilleder, som Platon ville have sagt, at hive menneskerne ud af deres manipulerede virkelighed. Så det glæder vi os til. Rykker videre til disciple. Hele det her med spektrum med at være oplyst nok til at kunne være en del af min fremtidige disciple, den der horde af mennesker, der forhåbentlig skal følge mig på et eller andet tidspunkt. Disciple, det er jo bare sådan lidt, det er meget pompøst. Nej. Det virker som noget, Scientology kan finde på at sige. Det er fint. Altså det her, det er mig. Altså jeg kan godt tillade mig det her. Altså, det kan jeg sagtens. Jamen, jeg synes bare, at du skal... Nej. Det her, det kan jeg sagtens. Sådan skal det være. Det kan jeg godt.
Og det der, det gider jeg ikke. Jeg ved godt, hvordan jeg selv bedst skal strukturere det her. Altså, det er mig, der skal holde foredraget. Det er ikke ham derinde. Jeg har styr på det her. Det er mig og mine disciple, og han skal holdes væk fra mig fra nu af. Okay? Nu skal jeg ned i lokalet, så kom med. Prøv at høre, hvad er det her? Det var ikke det, vi havde aftalt. Det er tomt. Det er ret det. Vi siger, Jeg ved det. vægterhold, som gør på begge to. Dan?